præst har en hverdag som alle andre præster. Op tidligt og smøre madpakke, få børnene i børnehave og SFO. Ja, og være præst. Men midt i alt dette har han mistet juleglæden. Og det er en krise her 21. december. Og midt i alt dette står Kim præst til en fyring, fordi at den onde nisse fra Aarhus, Rune Sten, har lavet et kus af julehjælpen. Og Kim præst sidder også og arbejder med en forfærdelig svær oversættelse af en hemmelig og indtil nu legendarisk bog om julens glæde. Eller er det en bog, som skal ødelægge julens glæde? Juleglæden i tårnet i Hobro Kirke er i hvert fald helt i kælderen. Og så har jeg fået en mail fra stiftet, at jeg skal, uploade den her film, som jeg har fået fået taget her. Fordi den tænder åbenbart til igen om, at den er optaget. Og jeg ved jo godt, at den er optaget. Den er optaget med reol. Men det vil de ikke høre tale om. Altså, det er simpelthen, nu skal jeg uploade det, og så må de jo se, hvad der er der. For indtil videre, så står det her simpelthen til, og det er også noget lidt træls, ikke? At når juletravligheden er over, så kan jeg godt regne mig selv som sat ud fra tjeneste. Altså, de har simpelthen ikke råd til at fyre mig nu. Så de fyrer mig først efter at jeg har haft min gudstjeneste anden juledag. Så bliver jeg fyret, fordi der er jo ikke nogen, der kan overtage min stilling indtil videre. Så det er jo egentlig meget smart. Men jeg er faktisk også... Prøv lige at få den op i julestemningshumør, når du ved, at efter julen, så er der en fyreseddel. Nå, men jeg må hellere lige få den her sat ind her. Uploade den. Så de kan se, at der ikke... Ja... De ser jo ikke noget. Så har vi været nede i byen og få købt ind de sidste julegaver. Og så også fået bestilt sådan en lille godtepose til de her indsatte op i fængslet. Eller i arresthuset. Så kan vi lige stege hovedet til lige at kunne kigge på prædiken igen. Okay, status indtil videre, det er, jeg sidder her med en tekst, jeg ikke kan oversætte. Jeg sidder her med en prædiken, jeg ikke kan få skrevet. Det er snart ved at være juleaften. Jeg bliver fyret den 27. december i Vandager over at have forsjusket hele mit embede. Og efterladet en kirke i forfald, og hvor tårn ud af væk. Altså, det kan dybest set ikke blive meget værre. Altså... Ja, min egen, ja. Min mor kommer alligevel med juleaften. Ej, kan hun det? Ej, hvor godt. Det var dejligt. Hils.
Nå. Det er ikke blevet meget bedre, siden vi snakkede sammen sidst. Jeg går også ind nu. Så godt. Husk lige at slukke lyset ind i kirken. Åh, ja, forresten. Bent, han øver ned i kirken. Så han lover, han slukker. Nå, okay. Primo tempore, il divieta estira seculum, et tira nettelim, et novissimo et aveta est via malis trans. Lordanem Galilea gentium a populaius qui ambulanta in tenebris vidi luce magnam. En lille visse med forlomtes mørke rumpummelum, der får en lille visse med forlomtes mørke rumpummelum, en tramme.